Velkommen til programmet Farlige dyr i danske skove. I dag skal vi se nærmere på ræven. Ræven er et slankt og smidigt dyr. Skal vi have kroppen? Ræven har fede ben. Meget fede ben. Faktisk er ræven et af de dyr, der har de fedeste ben efter storken. Ræven har store, onde øjne og en lille næse, hvor der er hvid på, fordi at ræven stikker næsen i sky tit. Jeg spiser gifler. Ræven bor oppe i træerne, hvor den bygger en hule i træstammen ved at stjæle huller, som uglen bor i. Uglen er selvfølgelig pisse sur på ræven, men ræven kan op til 3 forskellige slags kampsport, så uglen kan ikke stille noget op ud over at sidde og se fucking sur ud på ræven og skide lidt på den. YOLO. Right. Ræven ligger tit på lur i skovbunden med sine Dr. Martens støvler godt spændt fast til dens fede lår. Ræven har 5 haler. 1, 2, 3, 4, 5! Og den kan godt lide, når folk klapper den på den der hale i der. Og uglen er besat af en dæmon. Rævens værste fjende er Harry Potter. Harry Potter er en meget ond mand. Hvis I har set filmen, så ved I, at Harry Potter er meget ond. Harry er en meget ond dreng. Men heldigvis kan ræven kamuflere sig mod den onde Harry Potter ved at lade... Øj, dumme computerregis. Sorry. Ja, ved at klæde sig ud som Albus Dumbledore med et snedigt forklædning og små, runde Albus Dumbledore briller og en fed tryllestav. Overvægtig tryllestav. Harry er skovens fjende nummer 1, og det ved uglen selvfølgelig godt, så derfor har den laserøjne, som kan destruere Harry Potter, når Harry Potter går tur i den forbudte skov, for det ved vi jo alle sammen godt, at det er forbudt område. Nu skal lige lave en ordentlig. Her skal sådan det. Vi censurerer lige. Harry Potter, som også er kendt som nudistdrengen fra Hogwarts. Nudistdrengen fra Hogwarts kan godt lide at flashe sine hvide baller i skoven, hvor dyrene ofte bliver meget fornærmet over at se Harrys kronjuveler spacere rundt i skovbunden. Harry er allergisk over for æbler. Og ariehøns, som bor i skovbunden. Ja, en mariehøne. En prikke. Det er en mariehøne. Du skulle være i tvivl. Din ignorant. En bymenneske, som ikke ved noget om skoven i Danmark. Af børnemæssige årsager har vi censureret Harry Potter. Alle ved jo godt, at Harry Potter ikke er for børn. Jeg skal lige censurere ham. Harry Potter
Benjamin og ræven, som det handler om. Når man Harry Potter tager opmærksomheden fra ræven, så var det vigtigste dyr i fødekæden i Danmark. Ræve er desværre blevet en truet dyreret, eftersom det er en populær spise i de små midtjyske byer. Og det gør ræven sur. Au. Slut.